Hey, ho! Spring ud i luften. Altså, spring lige ud i det, om de andre gør. Må kalde det for mig. Hey, kør! Det er sådan en elverpige, der danser. Prøv at se her. Prøv bare at slappe helt af. Hvis der nu kommer en vips, så er der altså ikke noget at gøre ved det. Der må ikke spilles med mobiler. Kom så, Lasse. Det er vist på din telefon, Lasse. Hvad er telefonen? Må vi se? Så ser jeg godt ud, Rasmus. Smil, Rasmus. Hvad er det på en svamp? Ja. Den er rød, den er. Hvor er den henne, så? Når du kan se den, der den blinker. Jamen, jeg skal se den der video, jeg har optaget. Ej, nu ser vi bagefter. Nej, vi ser den nu.